Hej, så velkommen til den her video. Okay, hej, så velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på World of Fireworks juniorfyrværkeri. Ja, det er bare i orden. Ikke fordi jeg skal ikke have noget af det, bare roligt. Jeg er ikke juniorfyrværkeri-typen. Jo, når mine forældre køber det, så køber de altid. Okay, det gør det har det sådan. Juniorfyrværkeri. Jeg skal på det, altså det der. Men i år skal jeg have den her. Håndjebart. I år skal jeg have dramatic. En ret power. Og så får I ikke mere at vide. Tror jeg i hvert fald skal have. Når vi starter med den her kategori. Et blodtårn, holy shit! Det er langt. Aldrig har jeres fyrværkeri i hånden. Kategorien. Ekstravaganza. Men altså, jeg går hvorfor kan jeg ikke det der? Hvorfor kan jeg det fint? Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan det ikke løses. Fuck, det er fed! Det var det ikke. Så jeg gider ikke engang kigge på det juniorfyrværkeri. Hej.